Mine venner og kammerater, de tror jeg bare, jeg arbejder med Excel og ja, hele dagen lang, så, men der er meget mere i det. Det, der er fedt ved at arbejde i HK'en, det er helt klart, at de har stor mulighed for at komme rundt og prøve noget forskelligt. Man bliver helt klart set som ligeværdig ansat som alle andre kollegaer. Man er overhovedet ikke, man bliver ikke set som en elev herinde. HK, de står for så meget. Udadtil vil de jo gerne have, at andre også har gode arbejdsforhold, men de vil også gerne vise, at herinde i selve HK, der viser vi også alt det, vi står for. Og det er rigtig vigtigt, at de egentlig kigger på en som et menneske, og ikke rigtig et tal, som ikke at man gør det i skolen, men nogle gange bliver man lidt bare, om du har bare fået 7, hvor de herinde, om du har klaret det her. Hvad har du lært af det? Det, vi lærer på skolen, føler jeg er mere sådan det grundlæggende. Og når man så kommer herind, så føler jeg, at det er sådan mere praksis. Jeg får rigtig stort ansvar. Der er mange ting, der bare bliver lagt på mine skuldre. Men der er nogle meget erfarne mennesker her i HK og ansatte og kollegaer, som hjælper en til ligesom at lære at holde overblik. Alle tog virkelig godt imod en, og de er meget gode til at hjælpe en, hvis der er et eller andet, man ikke ved eller ikke forstår, eller lige forklare ting en ekstra gang, når man sidder til et møde med om et eller andet, man egentlig ikke har været en del af før. Så føler jeg, at folk er meget åbne. Sådan, hvis man møder nogle nye på gangene, så er det altid sådan, hej, godmorgen. Og det føler jeg virkelig sådan meget trygt. Det er virkelig fedt at mødes med de andre elever, fordi vi så er på det samme niveau på en eller anden måde. Vi er alle sammen sådan nye i virksomheden. For at synes, det er fedt at være i HK, så skal man være glad, og man skal være smilende udad til, og man skal kunne lide at have med mennesker at gøre. Det er meget mere end et arbejde. Det er også dagligdagen og det sociale liv, man får. Jamen, jeg vil gerne blive herinde og blive ved med at gøre en forskel og lave flere arrangementer. Ambitionerne, det er selvfølgelig at blive fastansat her og blive normal økonomimedarbejder i stedet for økonomielev. Så det, jeg lærer her i HK i min elevtid, det kan jeg jo bruge på rigtig mange arbejdspladser. Især det her med, at jeg lærer at holde hovedet rigtig koldt, og det er der nok mange arbejdspladser, der kræver, især hvis man gerne vil være noget administrativ kollega et eller andet sted.